Jeg repræsenterer Jægers, og han repræsenterer Nørrebro. Marco, du er nødt til at vinde. Ja, ellers taber jeg også ære. Så giv mig nogle flere. Okay, det er Battle of the Jægers der, og det er, det er Anton der, og det er Marco. Og de der to banditter, det er endelig dommer. Sten, saks, papir, du. Jeg spiller ikke sten, saks, papir. Sten. Okay, er du klar? Sten, saks, papir. Ja! Hvor er det vigtigt! Ja! Yeah!